Jeg vil lige starte med at sige, at jeg glemte, at man kunne filme selve det, man lavede. Så jeg var så dum, at jeg så et billede af det, og så smed jeg det ud. Men i hvert fald sætter jeg billedet ind i opgaven på Lexio. Og ja, så kan man se det derfra. Så nu forklarer jeg bare det, hvad der står der. Man kan se, at pepsin og amylase, det ligger sammen, fordi det begge to er enzymer. Og det nedbryder proteiner og polysakkarider under fordøjelsen. Så alle de begreber ligger ligesom sammen. Og så er det der med at enzymer og pH optimum ligger sammen. Fordi at enzymer virker bedst ved et bestemt pH optimum. Og så er der glukose og triglycerider, som optages i tyndtarmen og transporteres til blodbanen, og de ligger så også sammen. Så der er eukaryoter, har organeller som mitokondrier, og det er så hvor respirationen danner ATP. Og plantecellen har også et grønkorn til fotosyntese. Og cellemembranen og transportproteiner sørger for transport, for eksempel facilitere diffusion. Så er det hele det her hormonsystem, hvor hypotalamus styrer hypofysen med hormonet GnRH. Og hypofysen udsætter blandt andet LH, insulinregulær glukose, og mangel giver diabetes. Og så hormonerne styres ofte med negativ feedback, og appetitregulering styres også hormonelt, og derfor er det hele sådan hormonsystem. Og så er der også lige sædcellen, som produceres og styres af hormoner som LH og GnRH, hvor jeg godt kunne have lagt sædcellen op ved det. Men det gjorde jeg ikke, for jeg lagde ned ved plantecellen, fordi de begge to er celler. Ja. Og så er det noget, der kunne placeres anderledes, det er glukose. Den kunne ligge både under fordøjelse og hormoner. Og så er der transportproteiner, som både passer under cellemembranen og blodbanen transport. Og så er der triglycerider, som kunne ligge tættere på fordøjelse eller cellers ingilation.